Jeg har været så heldig, at jeg har fået både Marco og Hugo med til at lave en video. I kan lige prøve at fortælle, hvad I skal. Vi finder outfit til mig. Yes. Du finder overdel, du finder underdel, og så må I ikke se, hvad hinanden vælger. Nej. Ja. Hvad er god til mig? Den finder vi så sammen. Den finder I sammen. Okay, nu er drengene lige sådan gået ud for at finde noget tøj, ikke? Jeg ved ikke helt, hvad jeg tror, de vælger. Jeg tror måske, de vælger en langærmet, som vi har fået. Og så helt klart måske nogle grunt jeans, vi har fået også måske. Og så bad jeg dem jo også om at finde nogle sko. Og der må jeg sige, der er helt på varebånd, så længe de bare ikke vælger Heavy klipklapper. Fordi jeg ikke holdt noget til det. Hej Marco, vi er lige blevet enige om, at de synes, de her sko, de kunne være rimelig fede. Kom Marco? Ja. Kan du vise anden? Og så har vi fundet den her til mig. Og så mig og Marco, vi er ikke helt blevet enige om den her, men vi er ikke enige om, den her kunne også være meget fed, Marco. Ja. Og ellers så overvejer vi den her. Men vi skal også helt lidt ind over og kigge, om der er nogle federe. Ja, så tager vi dem. Nå, det bliver det. Det er Majas tur. De her to til mig. Det er Majas tur. Okay, nu har drengene lige kommet forbi med det, og uden jeg har set det, så nu prøver jeg lige at se det. Det er der. Okay, første hans indtrykket, det er elsker t-shirten og bukserne. Tænker at det bliver godt sat med. Prøv lige at hoppe i det. Ej, det er fint. Hvad synes I? Den er fint. Ja? Hvad er det? Men jeg synes, det er virkelig godt sat ud. Ja. Og så er der jo bæltet. Virkelig også fint. Og så skoene, det er der faktisk, jeg er allermest vild med. Ja. Vi siger, hvad jeg troede, I ville. Jeg troede, I ville have langærmer. Om vi skal lave en ny video. Om jeg skal prøve at style jer måske. Ja, det kan du godt. Ja. Det var de jo lige huske at skrive i kommentaren så. Og så smid et like og subscribe. Ja.